Hej. Hvem er du? Politiet? Er der sket noget? Nej, der er heldigvis ikke sket noget endnu. Jeg kan forstå, at du er glad for at handle hos Superbrugsen. Er der sket noget i Brugsen? Nej, men vi vil gerne forebygge, at der sker noget i butikkerne i lokalområdet, som Superbrugsen. Må jeg komme ind? Jeg vil gerne se politiskilt. Det vil jeg også. Desværre så bliver det lige præcis i dag lidt problematisk. Jeg kan se på dig, at du tænker, at det er noget skidt, at jeg ikke har mit politiskilt. Men jeg kan fortælle dig, at det faktisk er noget godt. Jeg vil ikke stå og lyve for dig. Det er også godt for mig personligt. Ser du, mit skilt er hos sølvsmeden. Ja, det er hos sølvsmeden, hvor det bliver poleret og får engraveret nogle flere lovord. Ja, jeg er blevet forfremmet. Okay. Ja. Hvad er du så nu? Hvilken rang har du? Det må jeg faktisk ikke afsløre. Det er fortroligt. Men jeg kan vist roligt sige, at jeg har taget et vist stort spring op af rangstigen. Nå, må jeg? Nej, ikke uden et politiskilt. Bravo! Bravo! Altså, det er lige præcis den reaktion, vi gerne vil se. Når du siger nej, så er hele min dag reddet. Altså, alle folk snakker om sikkerhed, men hvem gør egentlig noget ved det? Nej, er det helt rigtige svar. Det er nemlig det helt rigtige svar. Ej, man må ikke lukke nogen ind, bare fordi de siger, at jeg er fra politiet. Nej, det må man ikke. Nej. Nej, men man venter til, at de viser... Ja, skiltet. Lige præcis. Men du må have en fortsat god dag.